Denne video er for dig, der har en enkeltmandsvirksomhed eller IS med en omsætning på over 300.000 kroner om året, og som skal oplyse ekstra regnskabsoplysninger på skat.dk sammen med oplysningsskemaet. Hvis du ejer et selskab, skal du i stedet gå ind på skat.dk/oplysningsskema/selskaber. Videoen viser dig, hvordan du oplyser din virksomheds resultat samt andre vigtige tal for din virksomhed på dit oplysningsskema på Tag Selv Borger. Oplysningsskemaet er det, du før har kendt som selvangivelsen. Som ejer af en virksomhed skal du oplyse din virksomheds resultat, når regnskabsåret er slut. Det vil sige, at du i år skal oplyse resultatet af sidste års regnskab. For at oplyse skal du have tal for din virksomheds regnskab og tal for din egen private økonomi klar. Dem skal du indtaste på Tag Selv Borger på dit oplysningsskema senest den 1. juli. Når du har oplyst de forskellige tal, får du din årsopgørelse. Den viser, om du har betalt for lidt eller for meget i skat. Det er vigtigt, at du har bogført virksomhedens bilag for regnskabsåret, for at du kan lave et regnskab for virksomheden. Et regnskab indeholder både en resultatopgørelse og en balance. Du bruger tal for regnskabet, når du oplyser på dit oplysningsskema. Her skal du blandt andet indtaste, om din virksomhed har haft overskud eller underskud i løbet af året. Nu viser vi et eksempel på, hvordan et regnskab kan se ud. Resultatopgørelsen viser din virksomheds indtægter, altså salg, og virksomhedens udgifter. Den er dit resultat af din bogføring fra 1. januar til 31. december. Årets resultat er din virksomheds overskud eller underskud. Det er det resultat, du skal indtaste på oplysningsskemaet. Balancen i regnskabet viser virksomhedens aktiver, f.eks. varelager, og passiver, f.eks. gæld til leverandører. Det samlede beløb for aktiver og passiver skal være ens. Det kaldes balancesummen. Derudover skal du også bruge dit regnskab til at finde de tal, du skal oplyse under ekstra regnskabsoplysninger. Til det har du brug for dine noter. Noterne er en del af dit regnskab og uddyber nogle af tallene for resultatopgørelsen og balancen. Du kan downloade vores eksempel på regnskabsoplysninger til oplysningsskemaet lige under videoen. Her kan du se, hvordan vi har udfyldt regnskabsoplysninger samt finde de samme eksempler på resultatopgørelse, balance og noter, der bruges i denne video. Du skal altså have dit regnskab klart, oplyse senest den 1. juli. Når du er færdig, får du din årsopgørelse. Nu skal du se, hvordan du får udfyldt dit oplysningsskema. Start med at gå ind på skat.dk og log på Tag Selv. Vælg log på som borger og tryk på Ret årsopgørelsen/oplysningsskemaet. Du kan altid ændre i åbne rubrikker og skrive det rigtige beløb. Hvis en rubrik har en lommeregner, kan du klikke på den for at rette beløbet. Det er dit ansvar at rette dem, hvis der er fejl eller der mangler et beløb. Du skal kun udfylde de rubrikker, du har oplysninger til. I nogle af rubrikkerne kan du ikke ændre beløbet, fordi rubrikken er låst. Det gælder f.eks. rubrik 11 om løn. Hvis du har nogle ændringer til låste rubrikker, skal du kontakte Skattestyrelsen. Det gør du ved at trykke på Se hvor beløbet kommer fra. Herefter åbner et nyt vindue op, hvor du kan skrive direkte til os. Hvis du er i tvivl om, hvad en rubrik betyder, kan du altid klikke på spørgsmålstegnet. Inden vi kommer til resultat af virksomhed, skal der lige udfyldes et par andre rubrikker først. Blandt andet rubrik 42 om renteudgifter af gæld til f.eks. banker. Gæld kan blandt andet være et lån i banken. Rubrikken skal kun indeholde dine private renteudgifter. Du skal derfor tjekke, om din virksomheds renteudgifter er medregnet. Det kan du tjekke ved at trykke på Se hvor beløbet kommer fra og kigge i din resultatopgørelse. Denne virksomheds renteudgifter er på 1.200 kroner, men i rubrikken står der 4.500 kroner. Derfor nedsætter vi renteudgifterne ved at trykke på lommeregneren. Vi flytter 1.200 kroner af renteudgifterne til virksomheden.
Om lidt kommer vi til den rubrik, virksomhedens renteudgifter skrives i. Scroll ned i bunden og tryk på næste. I rubrik 71 skal du vælge virksomhedens aktivitet. Det vil sige, om din virksomhed var aktiv eller blev lukket sidste år eller tidligere. Nu skal du oplyse din virksomheds resultat. Det vil sige, om din virksomhed havde overskud eller underskud sidste år. Denne virksomhed havde et overskud på 341.744 kroner. Overskud af virksomhed indtastes i rubrik 111. Havde virksomheden i stedet for underskud, skal det skrives i rubrik 112. Nu kommer vi til renteudgifter i virksomheden. Rubrik 117. Under rubrikken kan du se, hvad der er overført fra rubrik 42. Den rubrik, der omhandler renteudgifter af gæld til f.eks. banker. Hvis vi kigger i resultatopgørelsen, kan vi se, det også stemmer overens med de 1.200 kroner, der her er angivet under renteudgifter. Vi overfører derfor nu de 1.200 kroner, vi flyttede i rubrik 42. Nu skal du vælge beskatningsform. Langt de fleste virksomheder beskattes efter de almindelige regler. Hvis du gerne vil beskattes efter kapitalafkastordningen eller virksomhedsordningen, skal du have en revisor til at lave dit regnskab. Nu har vi oplyst størstedelen af oplysningsskemaet. Lad os prøve med et eksempel. Anders er i gang med at oplyse sin virksomheds resultat. Da han når til rubrik 42 om renteudgifter til f.eks. banker, kan han se, at det både er virksomhedens og sine private renteudgifter, der står i rubrikken. Hvad skal han gøre? A. Rette rubrikken til kun at indeholde private renteudgifter. B. Rette rubrikken til kun at indeholde virksomhedens renteudgifter. Eller C. Gå ned til rubrik 117 om virksomhedens renteudgifter og skrive både sine private og virksomhedens renteudgifter på der. Du får lige lidt tid til at tænke over svaret. Hvis du mener, at Anders skal rette rubrikken til kun at gælde de private renteudgifter, har du ret. Det gør han ved at klikke på lommeregneren ud for rubrikken. Bagefter scroller han ned til rubrik 117 om virksomhedens renteudgifter og skriver virksomhedens renteudgifter her. Lige under Vælg beskatningsform finder du regnskabsoplysninger. Klik på Oplys. Nu skal du indtaste nogle få, men vigtige informationer om din virksomhed og regnskabet. Det første, du skal oplyse, er din virksomheds CVR-nummer. Hvis din virksomhed er momsregistreret, er det vigtigt, at du oplyser, om du enten havde skyldig eller tilgodehavende moms ved slutningen af regnskabsåret. Det vil sige, om du skyldte eller skulle have moms tilbage i slutningen af sidste år. Det er dit regnskab for virksomheden i balancen. Du kan se, om du havde moms, du skulle betale, eller om du havde moms til gode. Havde du moms til gode, skal du skrive beløbet med minus foran. I dette eksempel havde virksomheden en moms, der skulle betales på 36.702 kroner. Det tal overfører vi til rubrik 638. Det næste, du skal oplyse, er, om din virksomhed er fritaget for at give regnskabsoplysninger. Det vil sige, om din virksomhed havde en omsætning på under 300.000 kroner sidste år. I enkelte tilfælde kan du være fritaget for at give ekstra regnskabsoplysninger, selvom din omsætning var over 300.000 på grund af din virksomhedstype, f.eks. ved forældreudlejning. Kig i din resultatopgørelse for at se, hvad din omsætning var. Hvis du havde en omsætning på over 300.000, som i dette eksempel, er din virksomhed ikke fritaget for at give ekstra regnskabsoplysninger. Hvis din omsætning var under 300.000 sidste år, skal du i stedet se videoen for dig med omsætning under 300.000 kroner. Nu åbnes der en række nye rubrikker, du skal udfylde med oplysninger fra dit regnskab. I rubrik 320 nettoomsætning skal du oplyse din omsætning. Det er, hvor meget du har omsat for i alt i løbet af sidste år. Det kan du se i din resultatopgørelse. I vores eksempel er omsætningen 618.260 kroner. Nu skal vi udfylde rubrik 321 om vareforbrug.
der dækker de varer, du har brugt eller solgt i løbet af sidste år. I vores eksempel er vareforbruget 153.960 kroner. Nu er vi kommet til rubrik 323 om salgsfremmende udgifter, også kaldet salgsomkostninger. Salgsomkostninger kan eksempelvis være rejser, annoncer og sponsorering. I eksemplet er salgsomkostningerne på 15.894 kroner. I rubrik 325 skal du udfylde virksomhedens resultat før afskrivninger og renter. I eksemplet var det 341.744 kroner. Hvis resultatet var negativt, skal du skrive et minus foran beløbet. Vi skal også have dit resultat efter renter. Det skal skrives i rubrik 327. I eksemplet er resultatet efter renter på 340.544. Også her skal du skrive et minus foran beløbet, hvis det er negativt. Så skal vi have balancen frem. I rubrik 329 skal du indtaste dit varelager per 31.12. Det kaldes også varebeholdninger. Varelager kan fx være fremstillede varer og varer til videresalg. I eksemplet er varelageret optalt til 10.000 kroner. I rubrik 331 skal du skrive din virksomheds egenkapital. I eksemplet er egenkapitalen på 189.079 kroner. Hvis egenkapitalen er negativ, skal du skrive et minus foran beløbet. Så er vi nået til balancesummen, der er det samme som summen af dine aktiver og summen af dine passiver. I eksemplet er balancesummen på 240.781 kroner. Balancesummen skal skrives i rubrik 332. Nu har vi gennemgået første del af regnskabsoplysningerne. Sara er i gang med at give regnskabsoplysninger, men er i tvivl om, hvor hun skal kigge sit regnskab, for at finde ud af, om hun havde skyldig eller tilgodehavende moms i slutningen af sidste år, det vil sige per 31.12. Hvor skal Sara kigge sit regnskab? A. I resultatopgørelsen, B. I balancen, eller C. I hendes kvitteringer? Hvis du mener, at Sara skal kigge på sin balance, har du ret. Det er nemlig her, hun kan se, om hun har skyldig moms og hvor meget den er på. Nu skal vi i gang med anden del af regnskabsoplysninger. Indtil videre har vi kigget på resultatopgørelsen og balancen, men nu skal vi også kigge lidt på noterne. Længere nede på siden finder vi oplysninger om opgørelsen af skattepligtig indkomst. Her skal du oplyse, hvordan du er kommet frem til din virksomheds skattepligtige resultat for sidste år. I rubrik 350 om private andele skal du markere, om du havde private andele i din virksomhed ved opgørelsen af den skattepligtige indkomst. Hvis du havde det, skal du derefter krydse af, hvilke dele den private andel vedrørte, f.eks. biludgifter. Hvis du havde private andele i andet end de valgmuligheder, du kan se her, f.eks. fri telefon, skal du vælge andet. Nedenunder skriver du det samlede beløb for dine private andele. Til det har du brug for dine noter. I eksemplet var der private andele for 3.216 kroner. Det indtaster vi i rubrik 350. Havde du ingen private andele, markerer du i nej. Så er vi nået til rubrik 356 om straksafskrivning på småanskaffelser, også kaldet småaktiver. Her skal du bruge din resultatopgørelse. I eksemplet er der brugt 40.474 kroner på småanskaffelser. Udgifter til software skal ikke medtages i rubrikken, men i stedet skrives i rubrik 354. Vi scroller længere ned ad siden til rubrik 380 om gældseftergivelse. I denne rubrik skal du svare på, om din virksomhed har opnået gældseftergivelse eller akkord. I dette eksempel er der ikke opnået gældseftergivelse. Til sidst skal du svare på, om du har fået revisorbistand til virksomhedens regnskab i rubrik 303. Det gælder også, hvis du har fået hjælp fra andre, f.eks. en bogholder. Har du fået hjælp, skal du også udfylde rubrik 304 og 305, der handler om, hvilken slags bistand du har fået. Hvis du har fået hjælp, kan du normalt se det i erklæringen i dit regnskab, og hvilken slags hjælp du har fået. F.eks. om der er forbehold eller supplerende oplysninger til regnskabet.
Hvis ikke du har fået hjælp til at lave regnskabet, skal du markere i nej. Vi har nu indtastet de nødvendige oplysninger. Klik på Gem. Hvis du har mere end én virksomhed, har du nu mulighed for at oplyse for de andre. Hvis ikke du skal oplyse for flere virksomheder, skal du trykke på Tilbage. Vi er nu tilbage på oplysningsskemaet og kan tilføje eller rette tal. Husk, at dit oplysningsskema dækker både din virksomheds og din private økonomi. Når du er sikker på, at de indtastede tal er rigtige, klikker du på Næste og til sidst på Godkend. Så modtager vi oplysningerne. Når du har oplyst dit oplysningsskema og regnskabsoplysninger, får du en kvittering og kan se din årsopgørelse. Årsopgørelsen viser, om du har betalt den rigtige skat i løbet af sidste år. Har du betalt for lidt i skat, kan du se på årsopgørelsen, hvor meget du skal indbetale og hvordan du gør. Hvis du har betalt for meget i skat, vil du kunne se, hvornår du får dem udbetalt. Du skal senest oplyse resultatet og udfylde dit oplysningsskema den 1. juli. Overskrider du fristen, skal du betale et skattetillæg. For hver dag fristen overskrides, skattetillægget vil automatisk blive indregnet på din årsopgørelse. Oplyser du stadig ikke, fastsætter vi et overskud af din virksomhed, som du bliver beskattet af. Vi kender ikke dine tal, f.eks. din fradrag, og vi ved ikke, hvordan det er gået i din virksomhed, så måske er vores skøn ikke rigtigt. Så selv hvis fristen er overskredet, skal du alligevel oplyse virksomhedens resultat for at få en korrekt årsopgørelse. Nu ved du, at fristen for at oplyse resultatet er den 1. juli. Du skal have virksomhedens regnskab klar. Du enten skal oplyse dit overskud eller dit underskud. Hvis du vil vide mere om, hvordan du laver dit regnskab, kan du gå ind på skat.dk/startup og blandt andet læse mere om resultatopgørelsen og balancen. Du er også velkommen til at ringe til os på 72 22 28 81. Det er en god idé, du logger ind på Tast Selv, når du ringer, så kan vi hurtigere hjælpe dig. Skat er ikke enkelt. Det er derfor, vi er her.